mig tage dig ud under åben himmel. Gnisterne de flyver som et flammehav. Hey, jeg hedder Kasper, og i dag vil jeg fortælle om den her bil, jeg selv har bygget. Den vejer 1,5 kilo, længde 45,5 cm, bredde 22 cm. Hjulens diameter, vi har her, det er 9,5. Og jeg synes, at det er en rigtig stor bil, men jeg ved ikke, hvad I synes. Nå. Jeg synes, at alle biler skal have 4 hjul, en motor, et batteribokssted, så man kan få den ud ind, og så skal den kunne køre og dreje, og den skal også have lygter. Og den her bil, den har alle delene. Det er så bestemt, på grund af det kunne jeg lave. Her bag, der har vi en XL-motor fra Leo Technic. Det er den stærkeste motor indtil videre. Så har vi et tandhjul, mellemtandhjul, der går hen til et differential, der fører nogle aksler ud til dækkene med skivebremser. Skivebremser, det var for sjov, men de går ud til siderne, så at bilen kan køre. Og det tog mig cirka 4 uger at lave. Så går vi midt på. Jeg har 2 batteribokse, hvor der er 6 AA batterier i hver side. Med så man kan tage dem ud og ind. Det tog mig rigtig lang tid at finde ud af, hvordan jeg skulle gøre sådan, at jeg kan få dem ud og ind på en nem måde, uden at jeg skal ødelægge det hele. Det fandt jeg ud af efter lang tid. Så må man gøre for at få batteriboksen ud og tænde den. Man tænder den sådan her, man tager den ned her, så kan man tænde den ved at skubbe den hen. Og hvis man skal have den ud, så hiver man den af, hiver op i den her, og så kan man tage den ud, og så har man den her, så man kan lade den op. Så var den mindre grund af sådan en batteriboks, den var nok 0,5 kilo. Så kan man hive de her 2 pinde, der er herovre. Så kan man vippe den her ned. Tage den ud. Så kan man sætte den, der var herovre, herovre, hvis der ikke er strøm på. Sådan her. Så kan man sætte batteri på. Så kan man sætte den herover. Så kan man sætte de her pinde i. Og så er den klar til en ny køretur. Så har vi her foran en motor, der trækker en motor med en blæser på, så det ligner en rigtig bil. Og nedenunder, der har jeg drejemekanismen, som der tog 3 uger at lave cirka, hvor der ikke er træk på. Så den her bil er kun 2 hjulstrækket. Og her foran har vi lygterne, som der kan lyse langt, synes jeg selv. Så her nedenunder har jeg drejemekanismen, der sidder her og fylder cirka sådan her i bredden og dybden, cirka sådan. Og der er en XL-motor til, som jeg også fortalte før, nede ved køremekanismen på Lego Technic, hvor der går ind til en tandhjul, så den giver ned, så den drejer langsomt, så man kan styre, hvor man skal dreje hen nemt. Og hvis I kan se det,
så er der sådan en takket stang nede under det der tandhjul, der jeg peger. Der kører det der tandhjul på, sådan at den kan dreje den takkede. Sådan at de her, de drejer ud af, sådan der. Eller sådan der. Imens de her kan dreje rundt. Og når man kører, så kan man styre, dreje og køre på samme tid, når man har en fjernbetjening. Og hvis man har 2 fjernbetjeninger og 2 sensorer, så kan man også få lygterne til at lyse på samme tid, man kan også styre. For eksempel her, der har vi en sensor, der kører motorerne. Og det er en version 2 sensor. Og den anden sidder her, sensor. Og der går så ledninger hen til batteriboksen. Og for lysene, de kunne ikke nå til batteriboksen, så jeg var nødt til at sætte en forlængerledning, der gik helt ned i bunden af bilen, og så op til batteriboksen. Og det var sådan, min bil virker. Og hvis I skal lave en bil derhjemme, så vil jeg give jer et råd. 4 hjul, en drejemekanisme, batteriboks sted og en køremekanisme. Og måske lys, hvis I kan det. Og så er det bare op til jeres eget valg, for den fungerer. Motoren. Her er vi køremekanismen. Det vil jeg lige vise, hvordan det ser ud, når den er i gang. Det ser I nu. Det ser sådan ud. Og så hvis man skal have lysene tændt, så her på fjernbetjening, så kan man trykke den hen, og så lyser lysene her. Og motoren, den kan køre i rigtig lang tid. Lige så lang tid, som der er strøm på batteriboksen. Men sådan ser det ud, når min motor er tændt. Nå, hvis der er ikke nogen, der ved, hvad differential er, så er det den her. Så her. Sådan, det er der også en rigtig bil. Med der er 3 tandhjul inde i. Sådan at når motoren kører rundt, så kan man, hvis den sidder fast, så kan holde på det ene dæk, og så kører det andet dæk rundt. For eksempel hvis jeg gør sådan her, så drejer det andet modsat af hvad jeg skubber den her. Og det ser rigtig godt ud, når en bil kører sådan. Og så kører den bedre end bare, hvis man bare har et tandhjul til et tandhjul med bare en lang pind, der går ud til dækkene. Så sådan virker et differential. Nu vil jeg vise, hvordan det ser ud, når den kører. Med det her, det er sådan, den kører fremad. Så kører den fremad. Tilbage. Og den her, det er sådan, den kan dreje, så jeg kan styre den. Og den, der var herovre, det var til at tænde lyset. Så kan den se ned om natten, hvis man kører om natten. Og så den bare kan rundt og rundt og rundt. Og det er ret sjovt. Og parkere. Og så bare køre en tur igen. Og sådan ser det ud, når min bil kører. Ciao. Lad mig tage dig ud under åben